Jamen, jeg hedder Victor Axelsen. Jeg er 20 år gammel. Jeg spiller badminton. Ligger lige nu nummer 10 i verden. Og bruger det meste af min hverdag på at spille. Og ja, der er egentlig ikke så meget andet. Ja. Så det er det, jeg dyrker. Ja, det er fint, Victor. Ja. Victor, prøv at fortælle lidt om, hvor meget du træner. Prøv at sige lidt om det. Jamen, jeg er aktiv i hvert fald 2 gange om dagen. Det er ikke hver dag, det er badminton alle gangene. Men det er primært 2 gange 2 timer. Nogle gange har jeg 3 pas, men så er det tredje pas en del kortere. Så jeg er aktiv de der i hvert fald 2 gange om dagen i løbet af de 6 ud af 7 dage om ugen. Godt. Hvis vi taler lidt om mentaltræningsforløbet, Victor, kan du fortælle lidt om, hvad har du arbejdet med? Jamen, jeg har arbejdet rigtig meget med min proces processen i det, hvor jeg gerne vil hen. Altså, i stedet for at fokusere bare på, hvordan jeg kommer derhen, så har jeg taget det i små steps med processen og på, hvad jeg skulle gøre for at komme tættere på det alt overskyggende mål. Og det føler jeg, det har hjulpet mig rigtig godt på vej, og hjulpet mig til at fokusere på de små steps, frem for at fokusere på det store spring. Og det er en god måde at gøre det på, synes jeg. Samtidig så har jeg arbejdet rigtig meget på at finde mig til rette i pressesituationer mentalt, og kunne finde et punkt, hvor jeg føler, at jeg kan præstere godt. I forhold til det der, hvis vi tog det sidste, du nævner her, det der med at finde dig et punkt, hvor du kan føle dig til rette. Hvordan har du arbejdet med det? Kan du indvie os lidt i det? Ja, men jeg har arbejdet selvfølgelig sammen med dig på det der med at kunne stå og bevæge mig lidt frem og tilbage, og så finde tilbage i den position, hvor jeg føler, at jeg føler mig tilpas. Så det egentlig skal afspejle, det er, at jeg bevæger mig lidt ud af min okay-zone, hvis man kan sige det sådan, og der, hvor jeg føler mig sikker og tilpas, og så kunne finde tilbage igen og finde balancen. Og det har jeg gjort ved at stå på den måde, jeg gerne vil, og så stod jeg ved enten frem og tilbage, eller i cirkler, og nu er den så blevet taget endnu videre, hvor vi står og kører i 8-tal, og så finder tilbage til centrum. Og det er en god måde at meditere på en eller anden måde også, synes jeg. Fordi det at meditere, det synes jeg for mig er det der med at kunne være i nuet, og det synes jeg er, når jeg står og bevæger mig frem og tilbage, og kun har én ting på hovedet, og det er at holde vejrtrækningen og kunne finde tilbage til et sted, hvor man er tilpas. Ja, altså, jeg kalder det kropslige fikspunkter, men det der jo netop har været i det er jo netop at kunne finde ud af, hvor er jeg tilpas henne, som kroppen, som facilitator eller katalysator til det. Ja, lige præcis. Ja. Og du er blevet god til det, altså det kan jeg jo se. Ja, du har brugt det. Du brugte det også under VM her, kunne jeg se. Ja, det gør jeg helt sikkert. Falde ind i det. Så det er super, Ja. Hvis vi lige skulle tage noget omkring også procesarbejdet. Kan du fortælle lidt mere om dit procesarbejde? Hvordan arbejder du med det? Jamen, den måde jeg har valgt at gøre det på, det er, at jeg har sat mig nogle procesmål i den offensive del af spillet og den defensive del af spillet. Og så det jeg gør efter træning, det er at jeg vurderer min præstation på skalaen fra 0 til 10. Hvor 10 er rigtig godt, og 0 er ikke så godt. Og et procesmål for mig, som det er lige nu, det er for eksempel, at jeg skal sørge for at variere min angreb og bruge forskellige slag fra bagbanen. Det er ikke sådan, jeg lige har valgt at skrive det, men hvis jeg skal sige det nemt, så er det sådan. Og så ved jeg så, at jeg har det mål med, hver gang jeg møder op til træning, hvis vi kører offensive øvelser. Og så efter træning, der vurderer jeg så min præstation på den her skala. Ikke? Og det har fungeret rigtig, rigtig godt for mig, og det er en god måde at minde mig selv om hvad der er vigtigt i løbet af træningen også. Så man ikke bare kommer og træner og tager hjem igen, men ligesom har et mål i dagligdagen om ens træning. Ja, fordi det var netop det, jeg også ville sådan spørge lidt ind til. Hvad har effekterne været af det procesmålsarbejde, du har haft, eller det procesarbejde, du har haft gang i her? Jamen effekten, det har været det der med, at jeg er blevet mere opmærksom på, hvad der er vigtigt i min træning, og hvad det er, mit mål det er lige nu, i de små tekniske detaljer i mit spil. Frem for, som jeg sagde tidligere, det der med at bare komme og så træne og så smide det i bokse, godt og dårligt, så er jeg blevet bedre til at kunne se, hvad der er, der har fungeret, og hvad der ikke har fungeret, samtidig med, at jeg er blevet tvunget til at vurdere min præstation i de forskellige slag.
Hvis vi lige skulle tage et andet område, som du også har arbejdet med, netop omkring det her med ikke-dialoger og vel-dialoger. Kan du sige noget om det? Ja, men jeg er sådan en person, der har tendens til nogle gange at se meget sort-hvidt på tingene, og jeg synes, jeg er blevet bedre til det der med at fokusere på, hvad der er, jeg gerne vil, og ligesom glemme det, der er sket, frem for hele tiden at minde mig selv om, jeg skal ikke det, jeg må heller ikke gøre det. Så hellere en lidt mere positiv tilgang til tingene, hvor jeg fokuserer på, hvad det er, jeg gerne vil gøre i de næste ting, der skal til at ske, frem for at fokusere på alt det dårlige, jeg måske har lavet. Så det er lidt det der med, at man ikke skal græde over spildt mælk, skulle jeg til at sige, men mere fokusere på, hvad der er vigtigt, for at jeg kommer tilbage på rette kurs, eller fortsætter på den gode kurs, man er på. Kan du give et eksempel, hvor du synes, hvor det har gjort en forskel for dig, netop at kunne gå ind i det arbejdsområde der? Det kan fx være i perioder, hvor jeg arbejder rigtig meget med min sav, hvor jeg måske ikke føler, at jeg er slået til bolden ordentligt og på den måde, jeg gerne vil. Så frem for at bare sige, at jeg saver også dårligt, så har jeg fx sagt til mig selv, at jeg vil gerne gå lidt mere under bolden i min næste sav. Og det har hjulpet mig til at få en bedre rytme i det, og samtidig en strategi for, hvordan jeg kan komme tilbage i en god rytme i savsituationen. Fedt. Det er godt. Og det er det, du har. Altså, jeg har jo oplevet det et par gange på tæt hold, hvor du har mere fanget i det der til DM, kan man sige, hvor du har fanget i din ikke-dialog i tredje sæt. Hvorimod, kan man sige, da du spiller den træningskamp mod ham med englænderen der, 14 dage før VM, der er du bare nemlig spot on på vel-dialogerne, ikke? Dang. Og det var bare fornøjelse. Ja, tak. Ja. Hvad synes du ellers, at vi har som temaer i forhold til dit mentaltræningsforløb? Jamen, jeg synes, det tema, vi egentlig følger, det er det der med, at vi har de der opgaver, og jeg har de her ting, som ligesom er en stabil del af mit mentale arbejde, men samtidig så har jeg også mulighed for at åbne op for, hvis der er andre ting, jeg gerne vil drøfte, og hvis der er noget, der trykker mig i hverdagen, eller nogle tanker, eller noget personlig udvikling, jeg gerne vil have en vurdering på. Og det kan være, at der i nogle perioder slet ikke er noget, og der går lidt tid før vi snakker sammen, og det er helt fint for mig, men samtidig så ved jeg, at hvis jeg har et eller andet på hjertet, jeg gerne vil snakke om, så kan jeg bare ringe, eller bare skrive, har du tid til at snakke i 5 minutter. Udover det, så synes jeg, at vi har en rigtig god rytme, når jeg spiller mine turneringer. Det der med, at vi evaluerer efter kampene så hurtigt som vi kan, og tidsmæssigt, der prøver vi at få det til at passe, selvom det ikke altid er nemt, når jeg er i Asien. Så synes jeg, at det fungerer rigtig godt, og vi begge to er rimelig fleksible, hvad der angår det. Og det er vigtigt for mig i et mentalt samarbejde. Ja, man kan sige, at vi har noget skriveri frem og tilbage. Kan du der? Nej, det kan jeg ikke. Kan du der? Ja, altså, men det præcis. Fungerer udmærket. Altså. Præcis. Det gør det. Ja. Og det, altså vores forløb er også bygget op lidt, altså vi har jo samtaler, når du er hjemme, og observation lidt under træning. Præcis. Præcis. Ja, det hvor du er samtidig med der, hvor du kommer over og så overværer træningen. Det er selvfølgelig også godt, at du, altså når du ikke er der hver dag, så kan du se, hvad der sker på de uger, når vi træner, og når man har de her træningsforløb. Og det er også meget rart at få at vide, når man så kan se, at der sker noget, fordi det er sjældent, at når man kigger sig selv i spejlet hver dag, er det svært at se ændringerne, ikke? Men når der kommer en udefra med nogle ugers mellemrum, så er det meget rart at få noget feedback fra den person også. Hvad tænker du egentlig, Victor, om det samarbejde, jeg har jo til dels med Mats, det vil jeg sige, det er ret kraftigt, og så har jeg jo til dels også med Kenneth, altså landsholdstræneren. Altså, hvad tænker du om det? Jo, men jeg synes, det er fint. Det er fedt det der med, at der bliver snakket på tværs af relationerne, hvis man kan sige det sådan. Det jeg har skulle vende mig til, det er det der med, at du går i mange ting. Altså, der er mange personer, du snakker med og så videre, også nogle gange, man ikke rigtig ved det. Og det er noget, man skal vende sig til. Men det der er det vigtigste for mig, det er, at jeg ved, at du prøver på at hjælpe mig i sidste ende. Og det er det, der er vigtigt for mig som atlet. Ja, og det har vi også kunne være lidt igennem, kan man sige, sammen og finde ud af. Men når jeg gør noget, så er det hele tiden, for jeg tænker, hvordan kan jeg lige sådan skubbe lidt til dig, påvirke dig, eller støtte dig lidt i forhold til din udvikling. Ja. Kunne vi tale en lille smule omkring det tema, som vi i hvert fald også har snakket noget om, omkring det at skære ud? Altså, vi har kaldt det skære ud, men kan du sige lidt om det?
Ja, men altså, jeg er en person, der er meget seriøs omkring det, jeg laver, og når jeg gør nogle ting, så gør jeg det 110%. Men det kan nogle gange godt tage overhånd på nogle ting i livet. Et eksempel, det kunne være min kost for eksempel, som tidligere har været rigtig, rigtig sat ind i bokse. Og det er noget, som man selvfølgelig ser ved sådan nogle individuelle eliteatleter, som også, at vi godt kan lide det med at være super seriøse. Og der har det været det der med at kunne fejre og tage ud og ikke tænke over det, hvis man lige spiser en kage og sådan noget. Hvis man har lyst til det. Altså, jeg er den person, der synes, at hvis jeg føler, at jeg skal gøre det, så gør jeg det. Men hvis jeg ikke føler, at jeg gør det, så gør jeg det ikke. Og så er der ikke nogen, der skal fortælle mig, at jeg skal gøre det. Men jeg synes, jeg er blevet bedre til det der med at kunne slappe af og være i det, og ikke bruge alt for meget mental energi, hvis man nu ikke lige følger sengetiderne, eller følger det, man føler er det sundeste for en. Så jeg er blevet bedre til at kunne fejre det, når jeg har gode resultater, og kunne tage en tur i byen og drikke en øl eller to, frem for at ligge i sengen 9:30 365 dage om året, skulle jeg til at sige. Ja. Og jeg kan vel også sige, i forlængelse af det, Victor, omkring det tema, der har jo også været netop et tema omkring jamen, at huske at nyde tingene. Præcis. Altså, det der med at ligesom at nyde nu har jeg kvalificeret mig til VM, og nu står jeg faktisk til VM, og nu har jeg faktisk mulighed for at spille mod den og den. Præcis. Det der har været, det var jo, at vi sad jo for et halvt år siden, skulle jeg til at sige, og var meget bekymret og havde snakket om, at det allerårskyggende mål, det var, at jeg skulle med til VM. Og når man så sidder her nu, og jeg fik en bronzemedalje, så skal man også huske at anerkende sig selv for det. Fordi først og fremmest så var målet jo at kvalificere sig, men det endte ud i en medalje, og det er jo selvfølgelig rigtig, rigtig fedt. Ja, det er fedt. Og du fejrer det også. Ja, det gjorde jeg helt sikkert. Ja, det gjorde du nemlig. Det er super. Det var bare, jeg havde åben hus dagen efter. Skide hvad med det. Det var godt. Det var godt, Victor. Det var det. Det var super. Ja. Vi kunne lige prøve at bare lige måske vende netop det der med, hvilke effekter der har været, hvis du bare skulle nævne en enkelt eller to, hvilke effekter der har været af at være et mentaltræningsforløb. Prøv at sige noget om det. Jamen effekten for mig personligt, det har jo været det der med, at altså, jeg er blevet bedre til at have fokus på de ting, der er vigtige, for at jeg bliver en bedre badmintonspiller. Men samtidig har det hjulpet mig til at få en rigtig god balance i det at være en eliteatlet og stadig skulle leve et liv ved siden af. Samtidig så har det hjulpet mig til at få nogle strategier til at komme hen til de mål, jeg ligesom søger i løbet af min dagligdag. Og det synes jeg, det har været rigtig vigtigt, og noget, som jeg føler, jeg har udviklet mig rigtig, rigtig meget på i vores forløb sammen. Ja, det har du også. Du har udviklet dig. Ja. Det var bare en anerkendelse til dig, Victor, fordi tak. det er jo det der med, at jeg kan jo påvirke dig, men det er jo dig, der skal gøre det. Ja, nemlig. Det er dig, der er på det hårde arbejde, hvis man kan sige sådan, ikke? Ja. Det er svært at hjælpe en person, der ikke rigtig vil hjælpes, kan man sige. Så man skal være modtagelig for den hjælp, man får. Og selvfølgelig er der altid nogle ting, som man måske føler, man ikke kan bruge. Men det må man jo sortere fra, som den udøver, man er. Men der er helt sikkert rigtig, rigtig mange gode ting, som jeg kan tage med fra det her forløb allerede nu. Så jeg er rigtig glad for det niveau, vi har været, eller det forløb, vi har været igennem. Ja. Man kan sige, at det ved, altså, og det ved jeg jo også, altså, at selvfølgelig du skal tage det, du kan bruge. Præcis. Det er din fornemmeste opgave. Det er det. Og alt det, du ikke kan bruge, det lader du jo bare sådan forsvinde stille over. Præcis. Ja.